For mig har det været interessant at tage den interaktive kropslige teknologi og flytte den op på scenerummet og faktisk se, hvad er det, der sker der. Jeg laver rigtig meget interaktive installationer og rigtig meget interaktiv kunst, hvor at vi arbejder med den oplevelse, folk får, når de går ind i en eller anden installation eller værk, og en del af det, og kropsligt er en del af det. Og det, der er sket her, det er, fordi historiske traditioner, som det her det kommer fra HAUT, så er det den klassiske scenerumsopdeling. Så vi har publikum, der sidder nede på sæderne hernede, og så er der ligesom installationen heroppe. Det har rykket ved den måde, jeg plejer at arbejde, udelukkende arbejde kropsligt, performativt, lave en teaterforestilling, et performanceværk. Og nu har jeg fået lov til, eller vi har fået lov til, at lave et værk, som er en installation, som man faktisk som kan stå, uden at jeg behøver at være der. Og det synes jeg er super interessant, at have skabt noget, som vi pludselig kunne få lov at efterlade i Rumænien. Og så står det der, og man kan se, at der er folk, der interagerer med det, oplever det, uden at vi er til stede. For mig tror jeg, at det har rykket mig ret meget i forhold til, at jeg har arbejdet ret meget med sådan computerkunst de sidste mange år, og lavet ret mange interaktive installationer, men alt har ligesom været lidt selvlært og lidt, vi tager den, som den kommer, hvor at så arbejde med Nana, som jeg er uddannet kunstner og ligesom har arbejdet med det her rigtig mange år, har været super inspirerende for mig ligesom at se, hvordan gør man det lidt mere rigtigt, og hvordan arbejder man professionelt med de her ting, som jeg ligesom har prøvet at arbejde med lidt på siden. Man kommer til at se sin praksis sådan mere udefra og med et andet blik på, og i det her tilfælde fra et mere teknologisk standpunkt. Og der er sådan andre arbejdsprocesser, som jeg har set fra Nina, som helt sikkert har inspireret mig også. For at sådan et samarbejde bliver succesfuldt, der tror jeg, der er en enorm sensitivitet, der skal være med undervejs. Fordi at de personer, man arbejder sammen med, er nogen, man ikke kender, så er der enormt meget proces med at lære hinanden at kende og forstå og respektere hinandens kreativitet og kunstneriske virke på en måde, som gør, at det bliver helstøbt eller samlet eller omsorgsfuldt i processen.